Og vi springer og bomber. Ja, kom. Hvad? Ja, kom. Jeg glæder mig til bossen. Vi har allerede 105. Ja, det der. Jeg står op til et bedre våben. Det gør jeg. Hvor er du, Jacob? I'm here. Kan du se mine stråler? Ja. Nej. Kan I hvad den røde knap dernede for? Det er til at komme ind i store. Hvad? Det kommer til at komme ind i butikken. Rød knap. Ja, det. Jeg vil dræbe bossen. Wow. Der er et spørgsmålstegn. Jeg vil have det. Jeg er bare hurtigere end dig, Jacob. Nej. Yes. Yes, jeg fik den. Wash. Ja, perfekt. Jakob, Hvad? skal vi ikke blive ved, indtil vi ikke kan mere? Jo. Yes. Det bliver ved. Vi bliver ved til 39 ben. Slå din rekord i at komme længst. Wash, wash, wash. Så er du bare ikke blive ramt. Og hvis du bliver ramt, læg. Jeg dør. Nej, Jakob. Hvad? Jakob, Hvad? kan du også se det? Nå, så kom jeg tilbage. Hørte du det brag? Ja. Hørte du det? Ja. Okay. Jeg kan ikke høre dig. Det er fordi, jeg ikke skruet. Nå, jeg har skruet helt op. Ja. Hallo. Hvad? Jeg vil egentlig lave den. Altså, det var sejt det der. Jakob, Hvad? det gik i slow motion, og så skød jeg lige et skud af. Så gik lige forbi dig. Wow. Hvad var det? Det er sådan en granat. Hvad er granaten? Ej, dør. Jakob, du kan ikke ramme mig, for jeg er for hurtig. Jeg er for hurtig, eller bare. Du kan slet ikke ramme mig. Jakob. Slow motion. Ja, slow motion. Du. Det bliver hele tiden slow motion. Allerede kun 4. Jeg dræbte flere end dig. Jeg er en psykopat. Nej. Jeg er syg. Nej, du er. Nå, det var det. Nu kunne jeg så ikke mere.